mindre om, end de værdier, som hun også gerne vil stå for. Fru Pia Kjærsgaard for tredje og sidste bemærkning. Jo, nu siger fru Margrethe Vestager, at jeg ved, jeg må vide, at de ikke har anledning til at være i Danmark. Nej, det ved jeg sådan set ikke. Jeg ved bare, at der er nogle retsinstanser, de mennesker har været igennem, og som har afgjort deres sag. Men jeg kan omvendt forstå, at fru Margrethe Vestager er helt sikker på, at de har en formel årsag til at være i Danmark. Og så bryder jeg mig ikke om designerpolitik. Jeg ved godt, det er fantastisk radikalt. Men det er altså lovgivningen, der er vedtaget her i det her Folketing. Og hvor jeg faktisk føler, at det radikale Venstre gang på gang sætter sig bedre vidende over den lovgivning, ved, hvad der er rigtigt for den enkelte, for man er fuldstændig overbevist om, at når den enkelte har været på tv og fortalt historien, så må det være sandheden, og ikke den, der har været igennem instanserne i Danmark, er en lovgivning, som ikke er designet, men som faktisk er vedtaget af det danske Folketing, og i øvrigt grundlæggende ud fra de principper, som det radikale Venstre stod som bannerfører for, da den nye udlændingelovgivning blev vedtaget for år tilbage. Ordføreren. Jeg tror, at fru Pia Kjærsgaards oplevelse af radikal politik må stå helt og alene for fru Pia Kjærsgaards egen regning. Jeg kan ikke genkende det, men det er måske heller ikke så underligt. Jeg citerede fru Pia Kjærsgaard fra fru Pia Kjærsgaards andet spørgsmål, da fru Pia Kjærsgaard sagde, at de ikke har årsag til at være i Danmark. Det var sådan set det, der var mit udgangspunkt, at fru Pia Kjærsgaard sagde, at det fandt hun ikke, der var grund til. Men jeg synes ikke, der er nogen grund til at fortsætte en diskussion, da fru Pia Kjærsgaard åbenbart har helt anderledes indsigt i, hvorfor det radikale Venstre synes, det her er en vigtig sag, end det, som driver os til at tage den op. Fru Helle Thorning-Schmidt, kort bemærkning.